Velkommen til denne her pinsevideo. Det er jo forlænget weekend, det er jo pinse og rigtig god pinse. Og lige nu sidder jeg med Nadja, Thomas, Amalie og Fluffy. Nadja er desværre meget ondt i ryggen, så hun ligger lige og hviler lidt. Og nu skal jeg lige se Thomas, hvor meget kærlighed han giver Fluffy. Det er så cute. Oh, er det nu er det der Fluffy, der giver mig kærlighed? Nå, det er vist fars hud. Kan du give en krammer? Det er så cute, når I krammer. Ja. Det er fars hud. Er hun ikke sød? Jo, det er hun. Meget kærlig. Meget kærlig. Ja. Og du må ikke stikke af, når vi skal i sommerhus lige om lidt, vel Fluffy? Så må du altså ikke stikke af, vel Fluffy? Jeg ved udmærket, hvad hun hedder. Fluffy? Ja, du hedder Fluffy. Ørerne står bare Fluffy. Åh, du er så dejlig. Du ligner en lille isbjørn. Og Nadja har røgproblemer, så hun ligger derovre. Lige ved at sove, kan jeg se. Mm. Brillerne selv er skævt, og Nadja er lige ved at sove. Fluffy! Så ved I, hvordan Nadja ser ud, når hun sover med åben mund og polyper. Ah! Oh my god. Jeg elsker at drille, når nogen sover. Ej. Vi lader Nadja sove. Hun har så ondt i sin ryg. Ja, det er sødt for Nadja. Det er faktisk rigtig sødt for Nadja, selvom jeg selv har lavet sjov med hende i før. Så synes jeg faktisk, det er sødt. Ja, det er... Vi passer på dig nu, Nudi. Malle sidder her for nusset tær, så kommer din fod, Malle. Malle, hun elsker at få nusset tær. Og det gør Nadja også. Er det det bedste, I ved? Og det gør du også. Ja, jeg elsker, når Thomas gider nus mine fødder. Ja. Det elsker jeg faktisk. Nadja! Ej, var det ikke sjovt? I'm sorry. Jeg fik godt ikke lade være. Jeg skal drikke. Jeg har allerede begyndt at drømme. Vække videre. Men Nadja, jeg vil... Jeg er gået ind i en drøm. Hvem drømte du? Jeg kan ikke huske det, men så var der noget, der larmer. Ja, men Nadja, hvem er det, der lige har slået en ordentlig skid? Det var dig. Mor, det var en lille fis. Var det dig nu, det? Nej. Var det Amalie? Var det Fluffy? Nadja. Nadja? Bare sig sandheden. Altid Nadja. Jeg siger ikke noget. Altid Nadja. Skal vi komme med gryderne igen? Nej, se, nu kan jeg ikke sove. Jeg har kæmpet i lang tid, mor. Undskyld. Og jeg var lige faldet hen. Vi elsker at drille dig, Nadja. Ja, jeg var endelig faldet i søvn. Altså det værste sted, du kan være syg, det er faktisk hjemme hos din mor og papfar. Ja. Fordi vi elsker at drille dig, det ved du. Du har kendt dig så mange år. Ja, du har kendt mig hele dit liv. Ja. Ej, hvor sjovt. Du har faktisk kendt mig hele dit liv, Nadja. Ja, det er ret sygt. Jeg snart pranker dig nogle gange. Ja, vi har faktisk også en anden video med, på hyggehjørnet med grydelåg. Det var også noget med grydelåg. Hvor hun sov. Jeg synes også, vi har pranket nogle andre ting. Vi har også pranket med en lortegave engang. Ja, det var også på hyggehjørnet. Men jeg vil så sige, Nadja, jeg vil aldrig turde lægge mig til at sove. Hvis jeg var dig her, fordi vi vil jo altid printer, det ved du. Ja. Mor, det er jo ikke engang sjovt for hende. Nej, vi gør heller ikke noget. Vi ved, at det ikke vil synes er sjovt. Jeg tror, inderst inden synes, at jeg faktisk også, det er lidt sjovt.
har været. Ej, floppy mega chok. Nej, det var det sjovt. Jeg var lige fattet søvn igen. Ej, undskyld, Thomas. Nu gør vi det altså ikke mere. Tilgiv os nu det. Lad være med at tilgive. Du ved, hvordan det er, når man sover her, ikke? Du skal ikke snakke for højt, Malte. Det var så sjovt. Mor, hvad siger du, Malte? Vi kan da også være med dig, når du sover. Det må I gerne. Så går jeg lige lidt ud til børnene, fordi jeg tænker, måske er det bedst for Nadia lige at få lov at sove i fred og ro. Leger I? Ja, og så vil jeg godt købe den der gulerodspappet. Gulerods? Ja, det er den der. Aha. Kan du finde? Åh, der er mange. What do you mean? Okay. Ej, jeg tager den. Okay, og så koster den der, og så der koster den desværre 100 kroner. Nej, den koster ikke 100. Jo, det sagde jeg. Den koster 100 kroner. 100 kroner. Det er lidt for meget, men jeg tager den. Nej, hun ringede ikke og sagde, at jeg havde fået flere. Nej, du sagde bare, den kostede. Nej, jeg havde råd til den. Okay, så tager jeg den. Og så havde jeg ikke råd til mere. Ja, jeg mener, at jeg kan med de her. Kan du lige hurtigt selv tage den, Sofia? Yep, sit up, sit. Hvis I undrer jer over, hvad det er, vi laver. Jeg har taget Emma Fidgets med. Og så leger vi den båd med Fidget. Ej, hvor hyggeligt. Skal du købe mere? Nej, jeg har desværre ikke råd til mere. Får man en pose med? Yes. Er den gratis, eller koster den? Den koster 5. 5? Okay. Men der sætter den til. Må jeg lige få 5 kroner? Ja. Okay, her 5 kroner. Så har jeg fået alle de her ting for 1000. Hold da op. Ja, det var, når vi lavede en leg, hvor jeg både er moren, og så nogle gange hold i moren. Vi leger, at hver fredag og hver onsdag og hver torsdag åbner den her båd. Okay. Og det var onsdag i dag, hvor det ikke... sidste gang, det der... Fredag. Hvad? Nej, sidste gang var det jo fredag, da jeg var. Sofia? Hvad? Hvilken farve kan du bedst lide? Lilla og blå om den her simple dimple? Jeg kan lide dem begge. Her, så kan du tage Sofia, de her. Hun har taget en af de der simple dimple. Hun har taget en i pink og blå, har du ikke? Jo, det har jeg. Og jeg har lagt nogle der til dig. Okay, her. Skal jeg hjælpe dig, eller? Nej. Jeg kan godt putte dem i. Nej, det gør jeg. Okay. Nej, det gør jeg. Ej, mor, kan du ikke godt lige gå ind og have en pose til mig og Holly? Jo. Så vi selv kan have en, i stedet for at vi hele tiden skal... Og husk noget colaen. Jeg skal nok have en cola til os. Cola Zero, jeg synes, det er så hyggeligt, at I leger sådan en god leg her i sommerhuset. Nej, jeg sagde sommerhuset. Legehuset. Græder du? Nej, min øjne løber bare i vand. Det er lidt irriterende med blæsten. Det er den her, hun har købt. Åh, den er flot. Og så bliver din pose allerede tømt for mig. Åh, jeg skal bare spørge, om alle ikke gynger ind i mig. Hej, Malle. Hold da op, har hun købt så mange ting? Ja, Brunner, jeg fik 1000 kroner af min mor, det lejede. Nej. Altså ikke dig. Altså, skal jeg have en pose til? Ja, en Netto-pose også. Okay. Men det gør jeg. Malle, du må altså ikke gynge ind i mig. Ja. 2 glas Cola Zero. Skal du have noget, Malle? Hvad skal du have, Malle? Cola. Cola Zero. Ja? Hvad er det, skat? Lige hurtigt gummer, mamma. Ja, ej, hvor det blæser, hva'? Bare lige en gang. Okay. Ikke mere, mamma. Så sig tak, fordi I så med.